Ser du pusteteknikken? Den er vigtig, og det er den, fordi hvis du ønsker at give op en dårlig vane, så savner du noget fremover. Ser du den dårlige vane, for eksempel røyken, den har noget positiv effekt. Ofte er det afslapning eller pausesignal. Ser du, cutter man ud røyken, cutter man jo ud pausesignalet. Der savner man jo pause, når man har stoppet røyken. Så pointet med hele pusteteknikken er at give lov at have pause. Giv lov afslapning uden røyk. Jeg håber, at du vil gøre pusteteknikken lige så ofte, som vi snakkede om til hypnose.